Ja, som vi ved skete det den 11. september 2001, at 12 terrorister erobrede 4 amerikanske passagerfly for at styrte ind i World Trade Center, men det var kun 2 af flyene. For det tredje fly, det styrtede nemlig ned i Pentagon, og det fjerde fly fandt man i en mark, som man mente var på vej mod det Hvide Hus. Udover at alle passagererne omkom, var der også 3.000 andre, som omkom af eksplosionerne. Man fandt så senere ud af, at personen, der stod bag i den her terrorhandling, var Osama bin Laden og hans terrororganisation Al-Qaida. Osama bin Laden blev aldrig erklæret sindssyg på nogen måde. Men hvorfor gjorde han så det her? Ja, det førte så tilbage til en hel masse had og noget, de havde været utilfredse over. Og for at svare på det her spørgsmål, hvad det var, så er vi nødt til at have en forståelse for, hvem de er som personer af deres baggrund, kultur osv. Osama bin Laden blev født i Saudi-Arabien i 1957 som den 17. søn, hvilket var meget normalt af en rig mand. Udover at han havde arvet en hel masse penge af sin far, havde han også arvet sine politiske interesser, de religiøse interesser fra sin far, som nærmest var starten på det hele. Men hans religiøse interesser udviklede sig først rigtigt, efter han blev færdig i gymnasiet og valgte at studere videre i hjemlandet, hvor alle hans brødre læste videre i Vesten. Men det, der var til forskel i hjemlandet, var, at man havde islam som en del af pensummet. Og eftersom at alle de mennesker, han var omringet af, havde den samme synsvinkel som ham, og lærte det samme som ham, og delte de samme meninger som ham, cirka, så gjorde det ham meget snæversynet, og det fik ham til at tro, at det her det var det rigtige. Og det var også der, han mødte sin lærer, Abdullah Azzam, som havde en meget stor påvirkning på Osama bin Ladens religiøse interesser. Og her er der så tale om den radikale udgave af islam. Men hvad var det så, de blev hjernevasket med, og hvad var det, de lærte, som betød så meget? Ja, de lærte for det første, at alle de menneskeskabte teorier ikke duede i samfundet. At mennesker ikke kunne guide andre mennesker til at leve det perfekte liv. At det kun var Gud, Allah, der kunne gøre det. Og man stadig skulle leve efter den levevej, man levede i 500-600-tallet, som Muhammed profeten formidlede til folket dengang. Og de brugte også tit eksempel med, at araberne engang havde erobret det meste af Lille Asien, Mellemøsten og Nordafrika og en del af Spanien, som var en større udvikling, end der var i Europa nogensinde. Og de her araber gik meget op i, at det her det skulle følges, og Osama bin Laden var også en del af dem her. Og det kan man også bare se i Egypten, hvor en tidligere præsident Sadat blev fjernet, eftersom han overtog Egypten, hvor det var en meget dårlig økonomisk tilstand, hvor han så prøvede at rette op på det ved at lade markedskræfterne styre, så han tiltræk mere af de vestlige teknologi. Og det brød mange muslimer så ikke om, fordi de ikke havde have noget at gøre med de vantro og de vestlige lande, som ikke fulgte Allahs ord. Så derfor blev han så fjernet, da han blev set på som forræder. Og det siger så lidt om, hvor meget de egentlig går op i det her. Men hvad var det så, der gjorde, at de nærmest følte, at de var nødt til at beskytte alt det her? Altså, de følte sig nærmest sådan troede, at de skulle forsvare deres religion. Altså folk som Osama bin Laden. Det skete først i 1990, hvor Saddam Hussein han besatte Kuwait. Og Saddam Hussein han spurgte den saudiarabiske konge om, at han ikke må styre de arabiske tropper. Hvor han så fik et nej, og de så dermed importerede 500.000 amerikanske soldater til landet i stedet for. Det har ikke kun Osama bin Laden, men en hel del mennesker var utilfredse med det her, fordi at nu skulle deres land for det første forsvares af en hel del vantro mennesker, og så for det andet så viste det os bare kongehusets uduelighed. Og ja, det var faktisk en meget stor vrede blandt muslimerne og araberne her. Men den her vrede blev først rigtig stor hos folk som Osama bin Laden, efter at Kuwait blev befriet, og at der stadig var 20.000 amerikanske soldater i landet. Og der valgte de så at tage det til handling.
Og måden de skred til handling på, var via angrebene på USA og Vesten, som de via deres ignorante tankegang havde overbevist dem selv og resten af befolkningen om, at det var den eneste rette måde, ligesom at vise, at de stadig eksisterede, og for at komme fri fra underlæggelsen af USA. Og på den måde så var det begyndt at herske en propagandalignende tilstand i Mellemøsten, hvor Osama bin Laden blandt andet opfordrede alle unge islamister til at føre hellig krig mod USA og Vesten, som man så som en helt stor fjende, og mente, at det var dem, som havde underlagt islam, og at det var dem, der troede islam, og at alle muslimer så skulle forsvare deres egen religion. Han gik så meget op i det, at han med sin økonomiske støtte fra kongefamilien i Saudi-Arabien havde fået mulighed for at oprette træningslejre i de afghanske bjerge, isoleret fra omverdenen via store jernporte. Og de her træningslejre, der var alt tilgængeligt for aspiranterne, terroristaspiranterne, hvor der både var våben og lægelejre og alt, hvad man skulle bruge. Osama bin Laden var ikke den eneste, som var tilhænger her i islam, sjovt nok. For fuck's sake, man. Virkelig var det ud. Osama bin Laden var ikke den eneste, som så USA og Vesten som en helt stor fjende. Han fik blandt andet støtte af Mohammed Atta, som var en egyptisk islamist, som var meget konservativ i sin tro, og mente ikke, at man skulle tilpasse sig den nye, moderne livsstil, og stadig holde fast i islam og de gamle traditioner og monumenter. Mohammed Atta var blandt andet en af dem selvmordsterrorister, som der blev set om morgenen den 11. september 2001 stige ombord på flyet, som fløj ind i World Trade Center som en af selvmordsterroristerne. Mohammed Atta, han studerede jura og læste sine studier færdige i Hamburg, hvor han blandt andet mødtes med 3 andre islamister. Denne forsamling af muslimer kaldes for Hamburg-cellen, og alle disse 4 personer var med i 9/11-angrebene på den ene eller anden måde. Efter 9/11-angrebene sendte Osama bin Laden en video ud, hvor han påpegede, at man ikke skulle se det angrebene som en ondsindet terrorhandling, men i et større perspektiv. Han mente, man skulle se det som om, at Vesten stadig godt kunne rystes, trods deres store økonomiske og politiske magt. Og det fik de bevist via denne terrorhandling. Slut. Hvorfor fanden gjorde du også det der til sidst? Hvad for noget? Det der midt i det hele. Hvad for noget?